Hej og velkommen til den her video. I den her video, der viser jeg, hvordan jeg får lavet det her fede skilt, skjold, eller hvad det er. For jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, om det er skilt eller skjold, og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Jeg fandt det i en genbrugsbutik, hvor der sad en masse små sølvbeslag på, med nogle navne. De er blevet pillet af, for dem har jeg ikke noget at bruge til mere. Så er det blevet slebet, det har fået kaffe og lak. Den lille søde indhjørning der i sølv, den er blevet malet sølvfarvet igen. Og kongekronen er blevet guld. Den er normalt bronze, men det var ikke særlig pænt, og jeg kunne ikke polere det op. Så den har fået guldmaling. Men hvad jeg skal bruge det til, det ved jeg simpelthen ikke. Så kan I ikke, hvis I har en god idé, smide en kommentar hernede i videoen her på YouTube. Og så skrive, hvad I synes, det kan bruges til. Jeg har faktisk været rundt om og tænkt, skal det være sådan et til et stamtræ med familie og alt muligt, men jeg har ikke noget at bruge sådan et stamtræ til. Så det synes jeg faktisk ikke. Så hvis I vil hjælpe mig, og så smid en kommentar, eller hvis I ikke ved det, og I måske kender nogen, som ved det, så del videoen. Kopier lige link, eller del den med dem, I kender, eller de Facebook-grupper, eller et eller andet, som måske kunne have en god idé til, hvad man kan bruge sådan et fedt skilt, skjold, et eller andet til. Hvis I vil se, hvordan jeg har gjort, så tag lige og følg med her lige bagefter, fordi så kommer hele videoen med, hvordan jeg har fået renoveret det her, hvordan det er blevet så fedt og så flot. Så husk lige, smid en kommentar, abonner eller del den, sådan så vi sammen kan finde ud af, hvad det skal være til. Og husk lige, kan det staves, så kan det laves, også i genbrug. Og hvis I vil se, hvordan jeg har gjort, så er det nu lige her. Hej og velkommen til den her video. Jeg har været på besøg i genbrugsbutikken igen, en af dem, og har fundet denne her. Hvor den her kongekrone sidder øverst. Hvad det er, ved det ikke. Hvad det skal blive til, jeg ved det ikke. Men jeg skal nok få noget rigtig godt og fedt ud af den. Jeg finder nok ud af løbende, hvad jeg skal bruge den til. Der sidder en masse af sådan små sølvskilte på. Så det har måske været brugt i en eller anden forening, eller marinehalløje, eller et eller andet. Alle de små sølvskilte her, dem piller jeg af. Og så gemmer jeg dem. Det kan være, at vi kan smitte dem om til et eller andet. Den her oppe i toppen, den her kongekrone, der sidder på, den er i bronze. Så den bliver pudset, og så bliver den nok lige malet guld igen. Så sidder der et skilt her. Det sidder ikke så godt, men det er her. Af en indhjørning. Det bliver også pudset op. Så jeg piller alle de her skilte af. Og så sliber jeg den her ned. Og det er noget ETA, tror jeg. Og så får den lak. Og så kommer tingene på igen. Ikke skiltene, men så kommer de andre ting på igen. Og så må jeg jo se, hvad jeg kan finde på at bruge den til. Men inden videoen er slut, så har jeg nok fundet på en idé. Ellers så kan I jo hjælpe mig. Så skriv hernede under i kommentarfeltet, hvad den kan bruges til. Den skal ikke bruges til sølvbryllup, guldbryllup eller sådan nogle ting. Fordi det synes jeg, det er den for god til. Jeg kender ikke nogen, der har det. Så jeg skal finde en eller anden god ting at bruge den til. Så har I en god idé til det, så smid lige en kommentar hernede til videoen her på YouTube. Fordi så kan vi da se, om ikke det er en af dem, der bliver brugt. Men jeg piller lige de her skilte af. Så fik jeg pillet alle de der skilte af. Nu skal jeg have den slippet godt. Slippe den godt ned. Og når den så bliver slippet ned, jeg skal se, om jeg kan få mange af de her små søm ud, de sidder her stadigvæk. Det er lidt irriterende. Det bliver nok ikke med den her tang. Der må nok finde en, der er... Hvor er en der? Find en, der er lidt mindre. Så bliver den slippet godt ned, og så får den en gang skibslak. Det er det, jeg har tilbage derinde. Den her fine kongekrone, der sidder øverst, den bliver lige vasket, og så får den guld. Og så skal jeg simpelthen se, hvad jeg gør med den her. Jeg tror, den er lavet i noget aluminium. Så den tror jeg skal prøve at pulle op. Det er sådan en indhjørning. Men jeg prøver lige at slippe den her ned. Den gode ven, den larmer bare frygteligt. Så vi sætter lige lidt musik på. Så fik jeg langt om længe slippet den her ned, eller så
slippet ned så godt jeg kunne. En ting jeg har lært af det her, det er, man skal ikke slippe den ned indendørs. Sikke da et svineri. Der er støv overalt. Næste gang, så bliver det udendørs. Den her vil jeg så give en gang lak, men fordi der stadigvæk er nogle mørke pletter og alle sådan nogle ting, så det har jeg lavet min helt perfekte blanding af det der bajse-agtige. Den billigste, man overhovedet kan, det er kaffe. Kaffe, der bliver lavet og står i lang tid, så det bliver helt lige så sort som tjære til sidst. Jeg kan ikke fordrage kaffe, men til det her, der tror jeg, det bliver godt. Jeg håber på det. Så et stykke af en gammel t-shirt, og så det der tjære-lignende kaffe, og så må vi se, om ikke den vil. Det er sgu da lige før, at jeg skal tage patent på min kaffeløsning her. Det kan godt være, at det bliver svært at få patent på kaffe. Det er nok ikke den nemmeste ting i verden. Det er der nogen, der har prøvet før mig. Jeg synes, den blev helt vildt fed. Den blev sgu da rigtig god, den her. Nu vil jeg lige lade den ligge og tørre lidt. Og så skal den bare have lak. 1, 2, 3 gange lak ovenpå, så den bliver fuldstændig lige så blank som bordet her. Og så skal jeg den her kongekrone, der skal sidde her ovenpå. Den får jeg lige givet en gang guldmaling lige om lidt. Og så skal jeg have poleret denne her op, sådan så den bliver rigtig fin, som skal herop og sidde. Og så er den næsten færdig, og så skal jeg finde ud af, hvad jeg skal bruge den til. Men den skal nok blive rigtig, rigtig fed. Så nu vil jeg lige lade den tørre, og så vil jeg give den noget lak. Samtidig med, at jeg lige får malet den der, og får poleret den anden op. Så jeg henter lige lakken. Så fik jeg hentet lakken. Men den er stadigvæk ikke helt tør, den her. Den tror jeg lige skal have lov til at ligge lidt længere. Men så har jeg jo den her kongekrone, som skal op og sidde op på toppen. Og den vil jeg lige give lidt ny guldmaling. Og jeg ved godt, jeg har sagt det her før. Gør det nu udenfor. Men er I klar over, hvor koldt der er der udenfor? Så jeg prøver. Jeg må prøve herinde, og så må jeg gøre rent bagefter. Indtil videre gik det fint nok. Det skulle have været udenfor. Det er jeg ret sikker på. Det gik da meget fint. Indtil videre. Meget lige lidt der. Sådan. Den tror jeg godt, jeg kan være bekendt. Og sætte ovenpå. Ja. Okay. Ja. Så bliver den også guldfarvet. Så er der den her. Jeg har guld over det hele nu. Så er der den her indhjørning på det her aluminium, eller hvad det egentlig er. Det ved jeg ikke. Den vil jeg prøve, ligesom i gamle dage, hvor man havde en knallert med alt det aluminium på, man skulle polere op. Så jeg håber, at jeg kan gøre det med sådan noget gammeldags autosol. Og hvis ikke det her det lykkes, så må jeg jo gøre den ren, og så må jeg med den sølvfarve. Det her, det fandt jeg hurtigt ud af, det kunne jeg ikke. Fordi den har været malet før. Så det kan jeg ikke polere op. Så den vil jeg komme en tur i opvaskemaskinen. Og så bliver den malet sølvfarvet. Det var lidt ærgerligt. Men det er der ikke noget at gøre ved. Så bliver man da så meget klogere. Så nu rører den lige en tur ind i opvaskemaskinen. Så er den der forhåbentlig tør i mellemtiden. Og så får jeg lige malet den her. Så nåede det da lige at blive mørkt i mellemtiden. Men jeg fik den her. Den er blevet tør. Den her kongekrone. Jeg synes, den er blevet pæn. Den er guld. Og
Og især den her. Jeg er nødt til at male den der indhjørning, som skal sidde øverst i toppen af skiltet. Hvad den betyder, det ved jeg ikke. Jeg synes, den er meget sej, så den skal selvfølgelig have lov til at blive der. Og så skal den her have lak. Så den vil jeg give første gang lak. Og ja, jeg havde ikke andet end en lille pensel. Så det tager lige lidt tid. Nu må jeg lige røre lidt i. Det her, det har været åbent flere gange før. Det er også blevet brugt til bordet her. Så må det ikke, at vi skal køre lidt hurtigere og sætte lidt musik på. Så får den lige lak imens. Så fik den første gang lak. Jeg tror, den skal have to gange til, måske. Men nu skal den lige stå og tørre til i morgen. Så kan jeg komme ud igen. Og så lige give den en tilgang lak. Jeg tror lige, at jeg mellemsliber den med meget, meget fint sandpapir først. Det giver sådan en meget dybde i lakken og ser 100 gange bedre ud. Men det her, det skal nok blive godt. Nu skal jeg så bare finde ud af, hvad jeg skal bruge den til. Men må den ikke, når jeg får den samlet, men så ikke, at det giver sig selv. Det er ikke sikkert, det tror jeg ikke, men ellers så er det, I kan hjælpe mig ved at lige skrive ned under, hvad jeg kan bruge den her til. Ellers så må jeg lægge hovedet i blod. Jeg skal nok finde på noget, fordi den her, den bliver fed. Nu får den lige lov til at tørre til i morgen, og så kommer jeg ud, og så får den lige en til gang lak. Så bliver det næste dag, og den er helt tør. Nu vil jeg lige slibe den. Bare lige give den sådan en gang, sådan så de der urenheder, så de kommer væk, og så kan den få en gang til. Så det her, det er bare sådan noget korn 220, det var det fineste, jeg havde. Så bruger jeg det. Og så slipper den bare sådan, så den er helt grå, men ikke igennem lakken, for så kan man bare starte forfra. Det her, det skal man måske også gøre sådan for, det støver lidt. Men det er alt for koldt derude, så det gider jeg simpelthen ikke. Og så her. Nu fik jeg slidt den helt grå. Det tør jeg så lige af. For lige tørrer det der støv af. Og så og så skal den have en gang lagt til. Jeg tror, det bliver sidste gang. Nu er den også blevet helt glat. Og helt rar at røre ved. Når nu man har givet den lak første gang, og man skal vente til dagen efter, som jeg lige har skulle, så skal man huske én ting. Den her, den skal pakkes ind. Eller også skal den gøres ren. Den kan ikke bruges igen. Det er i hvert fald blevet til en engangspensel. Så den er ud. Og så må vi tage en ny. Den skal nu nok huske at gøre ren. For det, og så røg vi lige lidt rundt. Og så er det bare at give den en god gang lak igen. Så er min tålmodighed på prøve igen. Nu skal den jo tørre en gang til. Men det her, det er ikke så sent. Det er lidt tidligt, så jeg håber på i aften, at jeg kan komme ud og så samle den og få hængt op og vise jer den. Den får sådan en helt vildt fed dybde. Det her, det bliver rigtig, rigtig, rigtig godt. Så nu vil jeg lade den tørre. Og så ses vi lidt senere. Så. Nu har den fået alt det lak, den skulle have. Og den er blevet tør langt om længe. Så nu behøver jeg ikke at vente mere. Nu skal jeg have sat indhjørningen på, og jeg skal have sat den der krone på igen. Sådan så den er færdig. Jeg synes, den er blevet rigtig fed. Den er blevet pæn. Og så skal jeg jo have noget at bruge den til. Men jeg sætter lige de forskellige ting på igen, sådan så den er helt samlet. Og så den her fede kongekrone, der skal op og sidde op omkring indhjørningen. Det kan kun blive godt. Jeg havde ikke nogen messingskruer, så jeg må bare bruge almindelige skruer. De gamle, der sad i, de var ikke så gode. Så fik jeg sgu da skruet den på. Den er eddermame blevet fed. Den er blevet rigtig, rigtig flot.
Så skulle vi ikke lige hænge den op på væggen, og så se, hvordan at det kommer til at blive, og hvordan det kommer til at se ud? Prøv at se. Sådan der ser den ud, når den kommer derop og hænge. Den er blevet meget, meget pænere end før. Den har ligget ude i et udhus og sådan nogle ting. Og den købte jeg i en genbrugsbutik. Nu skal jeg jo så bare lige finde ud af, hvad jeg kan bruge den til. Men det er jo der, I kan hjælpe mig. Gå ind og skriv i en kommentar hernede til videoen, hvad I synes. Jeg havde en idé med, at jeg ville lave sådan et sådan et stamtræ. Men jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge sådan et stamtræ til. Så skriv en kommentar, så kan det være, det er en af dem. Og så i næste video, så fortæller jeg, hvad vi er endt ud med, at den skal blive til. Det var det for den her video. Hvordan man kan lave sådan en fed en. Hvordan man kan renovere den, så den bliver rigtig, rigtig pæn igen. Og husk, kan det staves, så kan det laves. Også i genbrug til ikke ret mange penge. Vi ses igen på fredag. Hej!